Tak. Kære kongres, vi skal være den bedst uddannede generation, siger vi. Uddannelse skaber værdi for den enkelte og for samfundet, siger vi. Vores hjerner er vores vigtigste råstof, siger vi. Og vi har jo ret. Uddannelse er bestemt det helt nye sort. Men lige nu spilder vi tusindvis af kroner, timer og hjerner. Universiteterne forhindrer tusindvis af studerende i at uddanne sig til lige præcis det, de gerne vil. De gør ellers lige det, vi beder dem om. De sender ansøgninger til de videregående uddannelser. De sætter sig selv på spil. De rykker i ud fra mors og fars trygge hjem. Og hvad siger vi til dem? Vi siger, nej, du kan desværre ikke komme ind på din drømmeuddannelse. Nej, det tal, der definerer dig, det er bare ikke godt nok. Ja, du er godt nok motiveret og uddannelsesparat og engageret, men nej, du kan desværre ikke bruges. Vi taler altså om folk, der for eksempel har knoklet sig til et gennemsnit over 10 i gymnasiet, og stadig ikke kan blive lige det, de går og drømmer om. Mit forslag er helt simpelt. Lad os arbejde for, at universiteternes adgangskrav aldrig overstiger 10. At vi følger de gode eksempler fra for eksempel Syddansk Universitet og lader optagelsesprøver og motivation, samtaler og erfaringer fra livets skole til med. På den måde stopper vi med at spilde tid, penge og hjerne. På den måde fortæller vi uddannelsesparate, motiverede unge mennesker, at vi har brug for dem og plads til dem. På den måde gør vi op med det usunde præstationspres. Og ved at ændre optagelsessystemet, lærer vi unge mennesker, at deres drømme er vigtigere end et tal.